Hej, nu skal jeg i gang med at bruge penslen og lære, hvilke værktøjer man har at gøre godt med, når man maler med den. For at vælge den herude, kan I trykke på penslen, der er her, eller I kan bruge genvejen ved at trykke på B på tastaturet. Når I har gjort det, skal I finde ud af, hvilken pensel I har lyst til at bruge. Det kan I gøre heroppe i toppen, ved at trykke på pilen nedad. Der kan I lede efter, hvilken pensel I lige synes, I gerne vil bruge. I kan ændre på hældningen og retningen, penslen skal have, og størrelsen. Det samme kan I gøre herovre. Der har I også en størrelse på penslen, I kan ændre på, og I kan rulle op og ned for at lede efter en helt rigtig pensel. Når I har fundet det, så kan I prøve at tage penslen herud, så kan I se, hvor stor det I vil male det bliver. Og det er simpelthen bare at ændre lidt på størrelserne. Bum. Så samtidig med kan I også ændre på farverne op heroppe. Og det gør I simpelthen bare ved at trykke på den farve I vil have. Så er det ellers bare at male videre. Og igen den farve I vil have. Så ellers bare med videre. Hvis penslen ikke helt er, som I gerne kunne tænke, at den var, så kan I trykke på den boks, der er herovre. Så får I en masse muligheder frem. I kan vælge det samme, som I kan ude i vinduet her, eller herhen. Men I kan også vælge mellem formdynamik, spredning, altså hvor stor areal den skal male over. Se her. Hvordan det vil komme til at se ud. Og antal. Man kan hele tiden se hernede i vinduet, hvordan det vil komme til at se ud, når man maler. Der er noget med tekstur, dobbeltpensel, farvedynamik, overføre penselstilling, støj, så der skal være lidt grynet, vi giver våde kanter, udjævn, og så er der noget med opbygning også. Ja, hvis I nu tænker, at det er for besværligt hele tiden at skal herop eller herhen og finde en ny pensel, når I nu lige er der, hvor I gerne vil male fra, så er det bare højre klik, og så kan I vælge pensel her, og så er det klar til at male videre igen. I kan også, i stedet for herop og skal ændre farve, så kan I lave jeres egen lille farvepalet hernede. Og de farver I tænker, dem kommer I til at skal bruge. Og så er det simpelthen bare at trykke på alt. Og så klik. Så kan man se den nederste del af ringen af den nuværende farve, den maler med. Den øverste del af ringen er den nye farve, den kommer til at male med. Så hvis jeg bare slipper, begynder at male, så kommer den der. Så det kan være en meget nem måde lige at få fat i nye farver på. Man kan finde sådan en mellemting imellem her også. Så vi gør sådan. Variation af 2 farver, en blanding af de 2 farver. På den måde så laver sin egen farve. Det er jo meget nemt. Heroppe i toppen af skærmen, der har I også nogle andre valgmuligheder. I kan vælge opaciteten, det vil sige gennemsigtigheden på farven. Se her, der sker der ikke så meget, der dækker den ikke så meget det, der er malet. Men hvis jeg
Så skruer den helt op på 100 igen. Så vil den komme til at dække. Og forløbet, det har noget at gøre med penslen, hvordan den vil male. Vi se her. Så det går sådan her. Og så skruer den helt op på 100 igen. Så kan man se, at der er en forskel der. Ja. Som sagt, hvis I nu vælger en pensel her, så kan I over i hjørnet her se, hvordan penslen kommer til at se ud. Og når den maler. I kan vælge retningen. Og det var stort set det. Højreklik for at få penslerne frem på skærmen. Alt og klik for at få den farve, I gerne vil have. Og så ellers gå herind for at ændre på penslen, eller efter hvordan I synes den skal se ud.